Køen var lang ved Brøndby Stadion i dag, da den danske fodboldspiller Daniel Agam igen officielt kunne trække i den blågule trøje. Pressen var som altid til stede, men de kunne ikke hamle op med de mange fans, som var mødt op for at byde en gammel helt velkommen hjem. Mandag formiddag er der proppet ved indgangen til Brøndby Stadion. Der skal ikke spilles kamp i dag. Fansene er her af en helt anden grund. Kæmpe forsvarsspiller, vigtig for os, og så han været i Brøndby før. Det var stort, ligesom Elmand, der kan være. Det er fantastisk. Det gælder om at finde en god plads, for der er mange, der gerne vil byde velkommen. På første række sidder en inkarneret fan, som har været klædt i gult og blåt de sidste 30 år. Ja, det er jo stort. Det siger sig selv, at manden er 29. Han kunne have valgt alle andre klubber, så vælger han sin hjertetid. Det viser jo alt. Helt så længe har Markus ikke været fan. Jeg glæder mig helt som et helt lille barn, der får sin julegave og fødselsdagsgave. Altså, kæmpe. Daniel Agger dukker op kort tid efter og får en velkomst, som kun Vestegnen kan præstere. Efter 8 sæsoner i Liverpool vender han nu tilbage til der, hvor det hele startede. Og passionen har ikke ændret sig. Så for mig er det bare vigtigt at kunne spille fodbold. De flere hundrede fremmødte fans i dag er kun en lille del af den enorme interesse, der har været for Aggers skifte. Da nyheden kom frem lørdag, nedlagde flere hundrede tusind fans hjemmesiden, da de besøgte den samtidigt. Da Daniel Agger blev offentliggjort, så gik det simpelthen ned. Der var vi lidt presset. Velkommen hjem, Daniel. Efter pressemødet var det tid til gensyn for en autograffjære, der kun mangler et par stykker i samlingen. Der er jo Falkeskov og Semberke. Og så mangler du så en mere? Ja, Daniel Agger, han er jo lidt svær at få fat i. Jeg fik ikke taget et billede med ham, det er lidt ærgerligt. Vi siger tak for nu. Tak for det. Men Markus skulle ikke vente længe, før fridagen blev meget bedre efter en tur i fanshoppen. Det er perfekt. Mig og Daniel Agger. Det er udvandtrøjen Brøndby med Agger bagpå, så det er jo perfekt, mand. Og så fik jeg også lige autograf med ham. Ja, dejlig dag. Agger, han kan få comeback på Brøndby Stadion den 14. september, når holdet møder Randers.